Præmier. Jeg er her, og han er der, så jeg håber på, at vi skal have en god tid sammen. Synes well, det er Kenny og Mikkel, eller Mikkel og Kenny. Nej, men Mikkel og mig, eller Kenny og Mikkel, eller Mikkel og Kenny, har ofte, vi sidder og tænker sådan nogle filosofiske tanker fra tidstalen, you know. Og eftersom han knækkede nakken for nogle år siden, you know, og han er totally fucked for the rest of his life. Men han er stadig en relativt ung mand. Og Schmidt kvalificeret socialpædagog og pædagog og bombefader og mange drager. Og han er en af vores naboer, I kender ham sikkert ganske godt. Det gør de jo. Yeah, well, anyway, her er ideen er, at Mikkel bliver passet af hans far for tiden, okay? Nej, men sådan kan det ikke være. Det er kommunen, der står for det. Oh, well, you don't tell me, tell no, them. Nej, altså, det er jo kommunen. Du er en belastning for kommunen. Ja, men, okay. Jeg er en belastning for kommunen. Ja, jeg vil foreslå, at vi er en fucking institution af vores egen. Vi er en institution. Stick that in your pipe and smoke it. Smoke on for what? Suck on this. Okay, that's a take. I'm putting that right out right